Hvad så alle sammen, og velkommen til min anden Among Us video. Tror jeg nok lige, at jeg er blevet god til at spille. Nej, det er jeg virkelig ikke. Men jeg er ikke den værste til det der spil, fordi det er værre sikkert. Jeg blev simpelthen kastet direkte ind i en lobby. De andre så spillet et stykke tid. De manglede en mand. Jeg joined. Jeg spillede sammen med Kasper IQ, spillede Jan, Rommel sammen til Lasse, Værsinger, Paul og Comkeen var med i den runde her. Og det er umiddelbart det værste ting, jeg nogensinde har været vidne til. Altså, I får det bare set. Der er ikke meget mere at sige til det her, andet end værsgo. Det er IQ lige meget hvad. Det er IQ lige meget hvad. Lad os se på det. Crewmate. Okay, okay. Så gælder det bare om at gøre sit bedste, om at spotte killersne og lave sine opgaver. Og jeg har trænet elektriker. Okay, vi tager bare lige den ene her. Jeg har venstre side, så på jeg aldrig nogensinde gå ud på den her side af mappet igen. Og så satser vi lige på reaktor, fordi reaktor det er faktisk et lidt elendigt sted at gå hen til at starte med, men ved du hvad. Okay, jeg tænker, vi lige hopper på camps bare lige for at få en eller anden form for info. Når I kom, så er jeg saboteret. Okay, det er der en eller anden, der lige fikser, ikke? Come on. Come on. Kom. Det bliver ikke fikset. Okay, hvor? Vi lover bare noget elektriker. Det er sådan nederen, når man laver en af dem der. Og hør, jeg lavede vidt og lidt en joke til streamen, så nej, prøv at se, nu har vi hele holdet samlet her, Brunette, vi skal fikse en opgave, og så ser man bare, åh, der er en rapportknap, og så... Ja, derfor stemmer jeg på Lasse. Ja, det gør jeg også. Lasse. Og af den grund er jeg ude. Lasse, you going down. Nej, lad nu være, Okay. Jeg har ikke stemt på Lasse! Jeg har ikke stemt på Lasse! Nej, du har stemt på Lasse! Jeg troede, vi skulle stemme på Lasse! I skal ikke stemme på, for vi er 9 mennesker i liv! Jeg stemte på Lasse. Jeg tænker, at vi bare kan skifte, så hvis... Vi var jo så mange samlet, det er umuligt at finde... Det er for sent for mit vedkommende. Netop. Okay, vi skipper. Jeg skipper i hvert fald. Jeg stemmer lige på Lasse, godt nok. Hvad? Wow! Jeg tror, du skulle stemme Lasse! Okay, IQ, Comkina, jeg ved ikke, hvad den sidste var. Hvad er det? Godt call dig, Lisa. Jeg troede, vi stemte på dig, Lasse. Jeg troede, vi stemte på dig. Okay. Det var en joke, mand. Det var voldsomt, det der. Det var en joke. Okay, men jeg tog ikke rigtig sige noget der, fordi jeg kunne godt have sagt, at jeg ikke var i den stack der, men der var kun ét kill, så jeg kunne alligevel ikke have klidret mig selv ved at sige noget der. Men jeg tror, to af dem, der stemte, de killer sig. Det er enten Comkeen eller IQ, der 100% killer. Vi skal have IQ til at sige noget, tror jeg. Vi skal lige have IQ til, lige folk væk fra mig. Klarer han den taste? Ej, jeg kunne godt finde på ham. Jeg tror faktisk, det er Comkeen, så. Well, this is so sad. Jeg har lige fundet Saki nede ved, hvad hedder det, ved benzindunken, og jeg har sidst set Robin lige ved siden af mig, og jeg sad, jeg har søgt lige, helt sådan sagt, det er ikke Robin, men nu er jeg voldsomt for Robin. Godt call, det okay. Der. Hvorfor er du voldsomt for Robin? Jeg er gået op mod, fordi... så jeg er oppe i Medbay og står og laver samples derovre. Jamen, du er lige gået forbi mig. Ja, jeg er gået forbi dig, ja. Ja, og kunne det tænkes, at... det er måske så er dig, der er gået ned og dræbt ham bagefter. Det er fandme Robin nu. Sådan, for det er ikke mig, for jeg stod nemlig og klarer den der ting, og lige så snart, altså lige ved døren, ja. Det... Hvad? Altså, hvad var det, du var i gang med at klare? Den der lige ved sådan der døren, jeg ved ikke, jeg har just ingen idé om, hvad fanden det er for noget lige nu, men jeg ved i hvert fald, at jeg klarer den. Og så går jeg væk, og så kigger så går jeg til venstre, og så ligger der et lig, og det er 200% Robin. Sådan. Jeg lyder voldsomt. 400% Robin. Okay, men nu har vi hørt det. Jeg skal bare lige høre en anden ting. Paul, hvilken opgave har du klaret ind i Electrical? Jeg har klaret den med... Der ligner sådan en lydting, hvor man skal køre lyden op. Og så har jeg klaret ledninger. Kan man godt have samme opgaver? Ja, man kan godt have samme opgaver. Jeg har klaret lige præcis de to også, nemlig. Jamen, jeg har klaret også det samme som Rob. Eller på vent. Nu smås. Ja, vi har ikke samme opgaver, jamen, men man kan godt have samme opgaver. Det okay. Samme var, du var langt om de der ledninger, Paul, det derfor. Samme der, hvor du var, at vi krydsede hinanden, der, hvor du var, at du kom forbi lower engine, og Q, han også var der, og så videre. Han var i gang med at hælde benzin på, eller også var han i gang med at fikse laseren, eller hvad pokker der, de der våben der. Hvor kom du løbende fra, der? Hvorhen helt præcis? Jeg kan ikke huske, at jeg har tænkt. du er nede i lower engine lige nu, hvor der er, at IQ, han også er her. Ja. Åh, ja, det er stemmer du med. Hvor kom du tilbage på sporet med Robin? Der du kom løbende fra electrical, eller også der storage. Oh my god. Efter jeg har fået ordnet lysene, fordi de slukkede, så var jeg i gang med at ordne electrical, that's it. Okay, så du har været meget tæt på livet. Jeg har set, altså jeg tror lidt på spillet. Altså jeg har ikke været dernede i meget lang tid nu. Det er løgn. Jeg står over i midtbanen. Han lyver. Vi kan godt skippe den her. Jeg tror... Please ikke skip. Please ikke skip. Vi skal så småt til. Han virker meget. Nej! Altså når... Vi er blevet skippet sådan en gang efterhånden. Jeg er rimelig sådan... Hvis Sammy hun ikke er kommet fra Electrical A, så er det hende, der har gjort det.
To be honest, det der, det var lidt Værsingers skyld. Altså, den var sikker, folk var klar til at stemme ham ud, og så Værsinger, han skulle lige høre. Det er fint nok, at han lige skulle høre info, men problemet er, når man spørger om info, og så man ikke kommer tilbage til ham, der blev callet Max ud til at starte med, altså, så flover man. Jeg tror godt, lidt IQ kunne være den anden killer måske. Eftersom det var ham og Kom Keen, der stemte til at starte med. Godt, jeg mangler én task, hvor den henne. Jeg mangler to task. Jeg løg. Så, der løber han sgu. Nakker han IQ. Der blev lukket der. Jeg tror sgu lidt, de kunne godt være morder sammen, du, de to der. IQ stemte også ud. Åh, det er også en krop der. Det er Kom Keen. Yep. Lasse? Super meget forvirring. Prøv at høre her. Like, reportnamen, den flasher, når man går igennem døren, og så sådan, hvor er livet henne, Brunne? Ja. Du både kommer løbende forbi, og andre de kommer løbende forbi. Jeg tror ikke, det er dig, til gengæld. Godt call. Og jeg tror heller ikke, det er Robin alligevel. Nej, dårlig call. Hvor er det henne? Hvor er det henne? Lad os se, hvor vi står der. Jeg kunne nemlig ikke se livet. Jeg var i døren til Electrical, og så popper den der reportknap derop, og så famler jeg sådan lidt. Ja, det er fuldstændig ligegyldigt, uanset hvad, hvor livet er nu. Alle sammen, vi skal stemme Lasse og Jan ud. Nej! Nej! Ej, Værsing, du er så fucking... Hvis du ikke er en imposter, så er du så fucking small brain. Og da de så åbner igen, går jeg ind i midtbag, der er ikke nogen andre derinde. Og de siger nu, de har fundet lige nede i Electrical. Okay, jeg kan godt gå med til Lasse, men jeg kan fandme ikke gå med til mig, desværre. Begge to går ind i midtbag, så er I ventet. Okay, altså, det vil også godt give mening med første kill, hvor det er der på. Robin. Ej, nu er det Robin. Ja, sådan! Stem lige bag! Nu går den over og bliver virkelig sås. Prøv at høre her, like, jeg har været en tur dernede, hvor der var, at Jan Robin, var på platformen, og jeg var i gang med at lave den der med Vials der. Prøv at Anders, sig noget. Et eller andet. Jeg tror, det er Lasse. Ja. Skal vi starte med at stemme Lasse, så? Stop, stop. Nej, men prøv at høre, jeg stemmer på Lasse. Hvorfor bliver jeg stemt på? Okay, det, enten så er Værsing og Sækken imposter, eller også han følger imposter. Like, I jeg tror altså lige godt, nu. Det kunne være Christian nu, fordi at han springer op tilbage i hans meninger. Jamen, ved du, hvis jeg alligevel har stemt på mig her nu, så kan jeg lige så godt bruge de 30 sekunder til at forklare, hvorfor det er, I tager fejl, eller hvorfor det er, I skal til at tage jer sammen, fordi det kommer til at være to imposters efter det her. Prøv at høre, Sami hun var nede i Lower Engine, og så står hun tilfældigvis det der sted der, hvor der var et ego, han tidligere stod. Jeg ved ikke, hvorfor der er, at hun lige pludselig vil løbe derned, fordi hun var tilfældigvis også nærheden af Lower Engine. I slutningen af sidste runde. Og like, det giver ikke nogen mening, at hun så vil lave opgaven her nu, hvorfor der er, hun har sprunget den over. Så jeg er stadigvæk sås på Sami. Jeg tror ikke. Men det forklarer stadig ikke, hvordan I er kommet fra Medbay ned til Electrical. Jeg har taget mit sko på, og så er jeg gået. Du kan gå ind og kigge på Kasse Vestergaard. Dørene var lukket. Du er låst udenfor i alle rummene. Oh my god, det stemmer på 7. Igen bare, please. Jeg tror seriøst ikke, Lasse. Det er Værsinger, og det er Sami. Umiddelbart. Det er umiddelbart dem, som der er sås på her lige. Værsinger og Robin. Det var så på mig. Lasse, du er blå. Peace out. Jeg kalder emergency. Han caller ikke emergency, han caller... Men de skal fixe lights. De kan godt nu, hvis Paul lige går ned og fixer lights, og så er der en, der klapper på knappen, så er den ikke tabt. Hvis der er ikke nogen, der klapper på knappen, så er den tabt. Hver ting er stor klapper på knappen. Det kunne godt være, at han bare er first imposter. Hvis han ikke klikker på den. Okay, well, hver ting er ikke imposter. Ja, hvad så? Oh my god. Jeg synes, han bare ikke tage igen nu. Nej! Seriøst, de kommer til at tabe, hvis det stemmer for mig, jeg mener det. Det er Værsinger. Han er den eneste, der beskylder mig hele tiden lige nu. Nej, jeg står fordi at jeg er nem at beskylde, fordi jeg er mega noob, okay? Sådan det. Nej, nej, du er blevet god til spil. Jeg har set det, Jorne. Christian, husk nu Robin. Jeg har også spillet med dig i dag. Det er han, der sidder okay, jeg tror, som jeg har. Oh, jeg synes, den er svær. Altså, vi har Robin, vi har Sus på, og vi har Jan, og vi har Rashing. Robin, han plejer at forsvare sig, eller på at pleje at snakke meget mere, når det ikke er ham. Ja, ikke også? Jeg stemmer Robin. Mærker, hvor meget jeg har snakket med dig. Altså, prøv at høre, jeg sidder og kigger på camps, jeg ser dem løbe ned i midtbag. Dørene lukker. Ej, de kommer aldrig ud derfra igen. Dørene er først åbnet op. Det er ikke mig. Hvis Værsinger ikke imposter, så er den dårligste spiller, der nogensinde rørt det at spille. Samtidig. Så det er ikke mig. Jeg mener det. Vold, det er ikke mig. Så helt vildt meget. Altså det meste, jeg nogensinde har ment noget. What? It is biggest small brain, hvis det er, jeg tager fejl på det her. Okay, vær sikker ikke imposter. Oh my fucking god, han har bare en hjern. Okay, jeg stemmer Mr. Anders. Mig lige pludselig! Okay, det gør jeg også, det gør jeg også. Nu prøver vi. Det er Robin og Samrita. Det er Robin og Samrita. Oh my god, altså de får vindet nu. De skal bare call reactor. Jeg håber det er med, ellers bliver jeg ked af det. Værsinger, jeg kommer til at flame dig så fucking hårdt. What the fuck? Ja,
har hun købt en task tilbage, men det er ikke det, der kommer til at gå udfaldet af. Okay, Værsinger, Værsinger, vi skal have en snak. Jeg er nødt til at se mine optagelser igen. Du fik lige lov til lige at se, at jeg ikke havde dræbt dig. Det var mega godt. Nej, jeg så Værsinger, var sikker på, det var dig. Værsinger. Jeg var også sikker på, det var Værsinger. Værsinger, Robin. Det kan jeg da godt forstå. Det var guld, det der. Du ikke begynde at beskylde Thomas. Yes! Det giver ingen mening. Legit, de løber ind i midt. De løber ind i midt bag. Jeg står og ser dem løbe ind. Dørene lukker. De kommer aldrig ud igen. Spil. Og så er de nede i Electrical. Jo, vi går sammen ned til Electrical. Og så jamen, på en eller anden måde. Jeg, du er tredje imposter. Ja, jamen, det er ikke det. Det tror jeg. Jeg er helt enig. Jeg er så overrasket over, at du får de andre med på den. Like. Jamen, prøv at høre. Jeg ved ikke, hvordan det er sket. Jeg kigger bare på de camps der. Altså, jeg havde ikke set den her komme. Nej, jeg havde regnet ud. Du skulle bare yeah. Du havde ikke Robin helt. Jo, han havde regnet ud, og Værsingeren udlagde det. Det gjorde så ondt. Jeg blev stabbet i ryggen af Robin. Christian caller den instant. I alle sammen er med på at bare stemme Robin ud. Lige indtil Værsingeren siger, vi skal også lige snakke om, hvem der er den anden imposter. Og så glemmer I bare Robin. Jeg skulle bare lige høre. Jeg tænker, det var også bare virkelig den der med, at vi alle sammen gik for Electrical, og jeg med det samme bare tænkte, nå, der er lige et kill der. Ups. Værsinger, jeg kom lidt til at love min stream, at hvis det var, at du var crewmate, så ville jeg dedikere en video til dig, der hedder 10 IQ Værsinger Play, hvis der du fik smidt både spillerne og mig ud. Du skal ikke. Jeg synes 10 IQ er generøst, altså. Ellers bliver jeg sur på dig. Okay. Er det også okay, at jeg måske kom til at sige, at din IQ, den minder min stuetemperatur? Nej, fordi det er stadig for høj IQ. Yep, sådan kan det simpelthen gå. Det var det første spil, jeg blev smidt ind i. Det var så det der. Spillede vi lige et par games mere. Jeg blev også bare crewmate i de store, der skete ikke rigtig noget specielt. Så ja, dem tænker jeg, dem får I ikke at se. Men til gengæld, så er planen, at vi skal spille igen på et andet tidspunkt. Og forhåbentlig er jeg med en lille smule mere der. Og måske kan vi også få mit første imposter win. Spørger lidt, jeg har faktisk fået den med en anden gruppe, jeg skal nok spille op på min second channel. Men ja. Det kan være, jeg kan få mit første imposter win sammen med dem her. Det kunne jo altså være nice nok. Anyways, jeg har nogle gode strats til, hvordan man spiller. Fyr lige ned i kommentarerne, fordi jeg har brug for alt, hvad jeg kan lære, inden at jeg skal ud og give den gas næste gang. Anyway, tusind tak, fordi I så med på denne video. I må bare have en rigtig god dag. Farvel.